Ja, nu gør jeg. Altså, vi leder fra Kulcaféen, ikke? Og det har vi gjort i... Hvad, en time? Halv time. Snak en højere, snak en højere. Snak! Jeg kan sgu da ikke snakke kort! Det er også der, hvor du snakker højere, mand. Ja, okay, så drejer vi. Så kan jeg snakke med højere. Det er her, sådan noget. Hejsårstræde, var det ikke her? Var det ikke her? Nej. Der står lager... Lars Lejesgade står der. Fucking mod. Det er næste gang, Ulla. Næste gang. Ellers var det gang før den her. Ja, hvorfor kiggede vi ikke på gaden over? Nej. Det er muligt. Ellers er det bare ærgerligt. Og vi må gå. Må jeg gå tilbage igen, mand. Så Ej, mand. tager vi bussen dernede igen. Så er jeg bunden tilbage igen. Jeg har ramt jeg tror, jeg har gået 3.000 milliarder skridt allerede. Ja, okay. Ja, okay. Jeg kan se det på min telefon. Du har fået din daglige skridt. Nej, det har jeg sgu ikke endnu. Det er 10.000 skridt eller sådan noget. Vi skal gennemsnit. Jeg har optaget stadigvæk. Og jeg snakker. Hvad skal vi snakke? Emil. Vi har nu fundet Kulcaféen. På Teglgårdstræde. Hold nu. Nu skal du gå ud, det kan. Der er noget værd, ikke? Vi er nu. Og vi nærmer os nu. Håber vi. Kulcaféen. I København. Hvad er det, det hedder? Hvad var det, det hedder? Centrum. Centrum. Hold nu kæft, King. Det er du godt skrive. Kendte du med en gruppe, men jeg får med dig. Det kommer i den der logbog, det der. Ja. Er den tændt? Vi har godt den, lille Simon. Den er tændt, idiot. Okay. Det er bare Kulcaféen, den vi har brugt 40 minutter på at finde det her lortet. Og så kan vi finde, og finde den fransk ligeblad. Dernede lå den. Dernede skulle vi have været nede. Det kom vi ikke alligevel. Vi kan kravle ind i det der vindue, det er en lille smule åbent. Kan I sgu da en hestegå? Fucking. Ken, det var kniven. Jamen det var. Du har ret. Det var det, jeg sagde.